Selvom den indre kritiker kan manifestere sig på forskellige måder, er dens virkninger ofte ensartede. Lavt selvværd, stress, angst og en konstant følelse af utilstrækkelighed. Den indre kritiker kan have dybtgående indvirkninger på vores liv og trivsel. Den opstår ofte som en reaktion på tidlige oplevelser og påvirkninger. Og den kan være både en overlevelsesmekanisme og en skadelig byrde. At håndtere den indre kritiker er afgørende for at opnå indre fred og selvværd. Først og fremmest er det vigtigt at blive opmærksom på, hvornår den indre kritiker taler. Lyt til de tanker, der flyder gennem dit sind. Er de støttende og opmuntrende, eller er de dømmende og negative? Selvbevidsthed er første skridt mod forandring. Når du har identificeret de negative tanker, er det tid til at udfordre dem. Spørg dig selv, om de er sande. Er de realistiske, eller er de overdrevne og uretfærdige? Ofte vil du opdage, at den indre kritiker maler et langt mørkere billede af dig selv, end virkeligheden berettiger. Selvkærlighed og selvaccept er nøglen til at tæmme den indre kritiker. Du er ikke perfekt, og det er helt i orden. Fejl og fejltrin er en naturlig del af livet, og de definerer ikke din værdi som menneske. Praksis med at elske og acceptere dig selv som du er afgørende. Positive affirmationer kan også hjælpe med at erstatte de negative tanker med mere støttende og opmuntrende tanker. Gentag positive udsagn som: jeg er værdifuld, jeg er kompetent, og jeg fortjener kærlighed og lykke. Jo mere du gentager disse positive udsagn, jo mere vil det styrke din selvtillid. Mindfulness og meditation er kraftfulde redskaber til at skabe afstand fra den indre kritiker. Disse praksiser lærer dig at observere dine tanker uden at lade dem kontrollere dig. De giver dig mulighed for at udvikle en dybere forståelse af, at du ikke er dine tanker, og at du har magten til at ændre dem. Endelig, hvis den indre kritiker forårsager alvorlige problemer i dit liv, skal du ikke tøve med at søge professionel hjælp. Terapi kan hjælpe dig med at arbejde igennem de underliggende årsager til den indre kritiker og finde sunde måder at håndtere den på. I sidste ende er det vigtigt at huske, at du ikke er alene i at have en indre kritiker. Det er en fælles menneskelig oplevelse. Med opmærksomhed, selvreflektion og engagement kan du lære at tæmme den indre kritiker og skabe et mere positivt og støttende tankemiljø for dig selv. Det er en rejse, der kræver tid og praksis, men det er en investering i dit eget velvære, der er det værd.